har den der, så er det måske ikke en god idé at åbne sådan en gang. Hvis jeg kunne komme her, så kunne jeg det. Men jeg skal lige lave det der skridt, så får du vejen der gang. Ja. Ikke her, Brian. Er du tyver? Hvor så, Jørgensen? Whoa.